En fylde, der holder hele dagen. Et stærkere hår. L'Oréal har skabt en ny Elvital Styling Mousse, der styrker håret. For første gang en Styling Mousse med Ceramide R. Ceramide R styrker håret. Og stærkere hår har mere fylde, mere glans. Det føles blødere. Elvital Styling Mousse fra L'Oréal giver frisyren fylde, der holder længe. Virkelig længe. Ny Elvital styrkende Styling Mousse fra L'Oréal. Et stærkere hår med holdbar fylde. Sorbets with baking soda. Try the new strong mint and spearmint flavors. Da jeg fik far hjem at bo, vidste jeg ikke, hvad han spiste, og jeg var lidt urolig. Så kom jeg i tanke om Karen Wolf. Fra mit arbejde som afspændingspædagog på deltid på et mellemstort dansk plejehjem, ved jeg, hvor vigtigt det er, at de gamle får Karen Wolf småkager. Jeg husker tydeligt en dag, hvor jeg prøvede en anden småkage. De gamle blev urolige og opførte sig mærkeligt. Jeg hentede straks nogle Karen Wolf småkager, og så blev det helt godt igen. Her er en konkurrerende småkage og en Karen Wolf småkage. Beviset, Karen Wolf er sprødere. Nu elsker jeg de nære stunder, vi har sammen. Og Karen Wolf giver far og mig tryghed i hverdagen. Karen Wolf småkager, som var mor troede, hun lavede den. Med Ajax var det ikke mange minutter, før støv og snavs må overgive sig. Både ude og inde. Ajax opløser fedt og snavs effektivt på alle overflader. Og du behøver ikke engang skylle efter. Lad Ajax give en hånd med, når du hellere vil bruge din tid på vigtigere ting end rengøring. Ferie, for eksempel. Ajax. Så er det hurtigt klaret. Prøv også den nye koncentrerede Ajax med 500 ml. Den er lettere at bære hjem, men lige så effektiv. Sofus har fået ny tandbørste. Pedigree Pal Rask. Rask har en unik form og struktur, der nedbryder skadelige tandsten og giver Sofus renere tænder og sundere tandkød. Pedigree Pal Rask. Tandbørsten hunde elsker at rense tænder med. Hvordan holder du dine tænder så hvide? Er de også rene og glatte? Er det den nye Colgate Bacon Soda? Kan man ligefrem føle det? Og man kan se det? Colgate Bacon Soda holder dine tænder naturligt hvide. Colgate Bacon Soda indeholder fluor. Dansk Tandlægeforening anbefaler brug af fluortandpasta. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. Underground. Frisk fløde. Rene råvarer. Ingen tilsætningsstoffer. Naturlig is at dele med en, du holder af. Rejs til Thailand med Calypso.